Ja, hvis vi skal op, så godt skal vi have kram. Åh, oh, det var godt. Se. Det er godt at være mig. Hej Dennis. Ja, så blev det desværre officielt, kan man sige, at du står på landsholdet. Jeg tror, vi er mange, der er rigtig glade for al den tid, du har været her, og vi har nydt godt af dit selskab med al din røverhistorie. Du skal meget, meget held og lykke fremover, og god vind, så vi håber, vi ser dig igen. Ja, Fischer har også lidt. Ja, han har det også. Han har også en dame røv, altså den dejlige store. Ja, det ved jeg så ikke lige. Ja, der har jeg kigget på. Den kan jeg godt lide. Ja. Hej Dennis. Ja, først og fremmest vil jeg sige, at du er en savnet mand her på landsholdet. Dit humør og dit gå på mod, det kunne vi godt bruge her i truppen. Så vil jeg sige, endelig så får du den afsked, du har fortjent. Ja, nu er det sådan, ingen kan blive uvenner med mig. Jeg er simpelthen for glad og godt menneske til, at man kan blive uvenner med mig. Hej Rømme. Savner dig, gamle dreng. Håber snart, at du kommer og besøger os i lejren, så vi kan nyde de gode tider, vi førhen har haft. Ja. Det er træning, det her. Is og cola. Top professionelt. Der er ikke så meget der. Så kan vi spille igen på tirsdag. Hej Romme. Jeg vil også gerne være med til at hylde din karriere. Det er utroligt flot med så mange kampe. Du er jo nok også den landsholdsspiller, der har drukket flest Red Bull på landshold i hvert fald. Og jeg er selvfølgelig også stolt af, at jeg er dygtig nok til at være med her. Jo, ikke? Men altså, det er også bare det er anderledes end klubberne, du kommer hjem til, som jeg ser gutterne. Du har været en stor mand, og specielt os to har jo en lang historie sammen, mange kampe sammen over på højre flanken. Og du er en savnet mand, Dennis, det må jeg sige. Ja, skal vi gøre det? Ellers så håber jeg, det går godt, og familien har det dejligt. Kom op og besøg os, og så ses vi snart. EM og VM har været fantastisk, og jeg vil så sige, jeg tror, VM var min største oplevelse ude i Korea og Japan. Og så er der jo mange ting, jeg gerne vil sige tak for, som man måske ikke helt kan sige i det her forum, men tak for altid det gode humør, og tillykke med de mange kampe. Skål. Der skal lyde en stort held og lykke i dit videre liv for mig, og jeg glæder mig til at se dig i parken på tirsdag.